stor, sort, farlig. Med masser af arbejdskraft opfylder den selv alle de dybeste drømme og de farligste fantasier. Jeg tænder den daglige, og den tænder også mig. Vibrerende funktioner giver mig fantastiske kilderne fornemmelser. Ja, jeg valgte den i hvert fald frem for min kæreste, var. Den nye PlayStation 4, når kæresten ikke er god nok.